Ja, jeg står her i Vejlegård Efterskole, hvor vi lige om lidt skal se Rasmus Mathisen springe. Han står dernede, han er klar. Her ser vi, han træner Michael Nielsen. Han skal tage imod. Mathisen, han skal køre en dobbelt strak baglænder og lande på banen igen. Og jeg tror, vi er ved at være klar til at se ham. Det er et spring, der er meget stor sværhed. Jeg tror, han kommer nu. Men ser ham komme. Nej, hvor det vildt. Prøv at sætte ham. Slip ham! 이거 펜션 200 별을 정하나